Velkommen til Go FM. Lyden af Aarhus. Hej, det er BS. Det er Kasper Elgård. Jeg hedder Marie Frank. Det er sgu da MC Clemens her. Kasper Christensen og Frank Bang. Og håber, I får en dejlig dag her på Go FM. Det er lyden af Aarhus. Go! Det her er Go FM. Go FM. Velkommen til Go FM. Lyden af Aarhus. Hey, det er Johnson. Hej, det er Video. Hey, we are Blandish. Hej, det er Linda B. Det er Go FM. Lyden af Aarhus. Skru nu endnu mere op. Det her er Go FM. Velkommen til Go FM. Det er fedt at bo i Aarhus. Der er så mange dejlige steder, kan man at spise og hygge og bare møde mennesker og have det hele. Det her er Go FM. Velkommen til Go FM. Lyden af Aarhus. Skal vi aldrig høre noget musik? Music, please. Det her er Go FM. Lyden af Aarhus. Go FM. God musik 24 timer i døgnet på FM, kabel eller gofm.dk. Det her er Go FM. Lyden af Aarhus. Go FM. God musik 24 timer i døgnet på FM, kabel eller gofm.dk. Go FM. Godmorgen Aarhus præsenteres af Spraytan Aarhus. Giv en lækker kulør. Spraytan Aarhus.dk. Det her er eftermiddag i Aarhus. Lyden af Aarhus. Godmorgen Aarhus. Præsenteres i samarbejde med All Remove Clean. Rengøring som kan ses. AllRemove.dk. Eftermiddag i Aarhus præsenteres af Vinhandlen Smag Først. Smag før du køber. Go FM. Velkommen til Go FM. Lyden af Aarhus. Alle de store hits lige nu. Og klassikerne, du kender. 24 timer i døgnet fra den jyske hovedstad. Go FM. Her er endnu en god sang. Været i samarbejde med Crown Security. Passer på dit og dine, når du er ude. CrownSecurity.dk. Velkommen til Go FM. Lyden af Aarhus. Check that. Og lyden af sommer. Every day I'm shuffling. Hey! God sommer fra Go FM. Her er endnu en god sang fra Go FM. Og nu slaget om Aarhus. Her er nyhederne på Go FM. Vejrudsigten præsenteres af restaurant Sektscene, nyåbnet restaurant på Europaplads 16, Aarhus C. Go FM. Trafik. Go FM. Er din radio og din top 3 efter klokken 3, hvor du har chancen for at få spillet din yndlingssang lige efter hinanden. Hos Per fra Eftermiddag i Aarhus. Hey, hey, det er Per fra Eftermiddag i Aarhus. Hele den her uge kan du vinde det nye album fra Rasmus Seebach. Du kan se det dybt i mine øjne. Og det nye fra Ankerstjerne. Hvis du går ind og sammensætter din top 3 lige nu på GoFM.dk. Er der du vel fra mig? Eller i hvert fald et par CD'er. Send os dine ønsker lige nu på GoFM.dk. Trækker vi dig ud, spiller vi din top 3 efter klokken 3. Kun her på GoFM. Lyden af Aarhus. Er du til? Eller? Måske vil du hellere høre? Nej, vel? Hør dine tre yndlingssange lige rundt af hinanden hos Per fra Eftermiddag i Aarhus. Send os dine ønsker lige nu på gofm.dk. Din top 3 hver eftermiddag efter klokken 3 på GoFM. Lyden af Aarhus. Lyden af Aarhus. Nu i 5D. Vi giver dig nu chancen for at tyvstarte årets nyhed i Tivoli Friheden. Prøv den nye fede 5D Cinematic Biograf før alle andre og få en ekstra fed fredag med fem af dine venner. Og Carpark North. Koncert, god mad, turbånd til alle. Og et møde backstage med drengene fra Carpark. Chancer klokken 7 og klokken 16. Lyt efter mine lyd. Og ring 28 700 132. Er du lytter nummer 5, vinder du et sæsonkort og er videre i finalen i Frihedens nye 5D-biograf. Læs mere på gofm.dk.
radioplay.dk. GoFM. Vi varmer op til AOA's store awardshow. Byens bedste 2011. I Musikhuset torsdag den 10. november. Vind billetter til showet og kom med til det fede afterparty. Med Carpark North. Vinder chancer hver eftermiddag efter kl. 16. Alle vindere er automatisk med i finalen. Om VIP-treatment. En lækker middag for to på Canblau Tapas Bar før showstart. Gå ind på gofm.dk og læs, hvordan du kan blive byens bedste vinder. GoFM. Lyden af Aarhus. Her er nyhederne på GoFM. Vejrudsigten præsenteres i samarbejde med Østergaards Gryder. Firmafrokost med karakter. Østergaardsgryder.dk. Velkommen til GoFM. Lyden af Aarhus. Vi er vilde med den her. Vi synes også, den her er fed. Og vi er helt pjattet med den her. GoFM. Her er endnu en god sang. GoFM.